Crossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store i Ringsted og JG Motor i Hadsund. Crossnyt TV har fundet de to bedste i dag. Kim Sørensen, jeg håber vi kan få et interview med ham senere. Han er stukket af, men han bliver altså samlet træer. Nu står vi lige og snakker med manden, som har vundet det hele i MX2-klassen. Ja. Det er jo helt fantastisk det her, Stefan. Ja, altså jeg fik to rigtig gode starter der, ikke? Og så fik jeg lavet det hul, der kunne jeg ligesom køre lidt med egen tempo. Så det var helt perfekt dag. Jeg tænkte også lidt på det her, hvis Kasper han er presset der noget mere, hvor meget vil du så have givet dig, fordi du har jo trods alt lidt snor samlet. Jeg vil helt sikkert gerne med alt det, jeg kunne, ikke? Det var bare med at få en masse point hjem, og jeg ved godt, næste gang der på Kaspers hjemmebane, der er han helt sikkert rigtig hård, så det er godt at lige være lidt point foran. Grunden til, at det gik så godt i dag, var det fordi, at du kørte VM i Lommel sidste weekend, eller? Ja, man kan selvfølgelig sige, at det har selvfølgelig en lille fordel, ikke? At køre 35 minutter plus to omgange dernede i rigtig tung sand, så det var helt sikkert en fordel. Hvis du nu kigger på Mors, hvem kører stærkest på Mors, dig eller Kasper? Det ved jeg ikke, det må vi finde ud af, når vi skal køre derop. Det er jo trods alt Kaspers hjemmebane. Men har du været ved at regne på nu, hvor mange point du egentlig er foran? Ja, jeg tror omkring 29 eller sådan noget. Det vil sige, at det ene heat kan du godt sidde og spise på en fritter. Ja, ja, men jeg går for at vinde. Tillykke med det, Stefan. Jo, tak. Kasper Lynggaard, vi snakkede om, at det var i dag, du skulle gøre noget, hvis du skulle hente ind på Stefan i den samlede stilling. Det gjorde det også i kvalen, gør ikke det? Det får man ikke point for. Nå, nej altså... Jeg ved ikke, mine starter de var først og fremmest ikke særlig gode, da jeg får nogle rigtig dårlige starter. Især i første heat og får kæmpet mig op som to, og jeg kan se, Stefan han er jo kørt for lang tid, så jeg tager bare med ro det sidste. Anden heat får jeg så en lidt bedre start, men stadigvæk ikke god nok, og Stefan får et kæmpe hul, og ja, det kan jeg sådan set ikke rigtig indtage. Han er godt kørende i dag. Så, altså, Stefan han kørte godt i dag, og Jeg gjorde mit bedste, men det var bare ikke godt nok i dag. Og man kan vel ikke sige, at det var fordi du var dårlig i dag, Stefan var bare bedre? Jamen Stefan var bare rigtig, rigtig god i dag, det var da helt sikker, men det hjalp også. Det hjalp lidt med ham for to rigtig gode starter. Han kunne køre hans helt egen rytme, og jeg skulle lige forbi de lidt langsommere at køre, før jeg kunne begynde at få min egen rytme. Men helt sikkert stor respekt for ham i dag. Hvis vi nu kigger på Mors, altså 29 point står Stefan K. Olsen og snakker lidt om. Kan det lade sig gøre? Jeg gik aldrig op, altså sidst hit, den kan betyde altså, jeg bliver ved med at kæmpe til, jeg går målstregen i superfinalen. Er det en fordel at køre på hjemmebane? Fordi mange gange, det kender mange andre også, der kører på hjemmebane, den er bare aldrig ligesom den plejer at være. Jamen banen ændrer sig helt vildt, og der er rigtig meget pres for en. Alle ens kammerater kommer, og alle regner med, at man går hen og vinder, fordi man er hjemmebane, men det er ikke lige altid sådan, det ender i hvert fald, men jeg kender dig Mors, og jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, for at tage to holeshot og så bare trække så langt fra som overhovedet muligt. I hvert fald tillykke med andenpladsen. Jo, tak.